Kære sammen, hjertelig tillykke med det 14. mesterskab på 30. sæson. Det er fuldstændig fantastisk. Hvis der er én ting, der er stensikker, så er det en fodboldklub, eksisterer ikke uden fans. Og i år har været helt igen spektakulært i FC København. I kan tage jer selv om det. Come on.